tæt på. Det er lige nedenunder os. Neden på anden salen. Jeg hopper nedenunder. Prøv at pikke. Prøv det på anden. Der er ikke nogen der. Den er første. Fik du dem? Ja. Jeg kommer ned. Der er en til. Hvor? Ude af venstre. Jeg fik ham. Ja, du. Ej, han fik dig, mand. Ja. Fuck. Ja, han... Mener du ikke, mand? Lige da du kaldte, der gik jeg både bøllede, mand. Ja, jeg gik kun lige frem, så han må lige bære. Jeg tror, det var bossen, han lige havde nakket her. Han... Prøv at se ham, du skød mig. Skal lige være klar her. Der er flere. Sygt er det ikke. Så det kan lige på hele gangen. Det er ikke no joke. Der er ham her, så åben. Årh, han havde kittet gun, mand. Hvad så? Jeg er flækket af en eller anden. Jeg tror, det er Rishala, der stadig er lige. Nå. Yeah. Nu er jeg tung. Jo. Det er svært at sige. Jeg fik lov at nakke ham. Var det fordi han bare havde travlt med at skyde på dig? Jeg kan jo gerne finde den skjold og larmer. Jeg har lidt en teori om alt det her, det er vagter. Jeg har set med Charlotte. Det er ham der larmer. Er han ude bag eller? Jeg er ved at køre, jeg tror det. Men ja. Bøder her. Alt der er Rishana, men. Boss kill. Nej, det mener du ikke. Skrid. En spiller, eller hvad? Jeg har ikke hørt kid, men stille af, hvad mener du ikke, det her. Jeg skal hellere have den der bare slut der, fordi jeg skal bruge det til questen også. Sygt nok bossen bare stod derude bag. Jeg er virkelig ked af, at du døde. Fuck, beamede ham der mig fra. Jeg blev bare beamet gennem træerne.
Ja, der. Var en vagt, mand. Jeg fik også ham. GG, mand. Please sig, du har din pistol, så jeg kan blive færdig med min quest i det her run her. Hvor skal jeg ud? Crossroads. Han har hans pistol. Kan jeg ikke gøre sådan? Nej. Ikke gør den kortere. Angribble. Any rate. Fuck. Har du keycard til mig? Jeg bliver glad for den gun der. Jeg skal bare ud. Så får jeg lavet min boss quest, man. Ja, det ville være helt overdrevet. GG, mand. Awesome, jeg fik lavet min fucking boss quest. Jeg blev bare beamet gennem træerne. Ja, der. Var en vagt, mand. Jeg fik også ham. Lol, det var en spiller.